Altså, vi skriver op i hylder, ADK ind i hjerte. Prøv at gå ind og google, når jeg kommer hjem, og så skriv ADK ind i hjerte, så kan I se, hvordan det er følelsesport, vi kan have. Mises lukke. En med de store faner, ADK-faner og alt muligt andet ord. Helt lukket til, kommer af vores ADK-samler ind, og står og synger ADK ind i foran de her 7.500 til skur. Det er de der store faner. Men det er det, folk jo vil have. Altså, der er forskel på, at vi siger, hvad er håndbold? Det her tilbyder os med at spise en fransk og så se noget lortebrød. Nogle af spiller vi også et indbys til, men vi har et bidder med en flot ind. Så vi har også vores egen sanger, en god sanger. Jan Nielsen, den søvende elektriker for Talent, haft med dem af stedet for 2.000 kroner per gang. Og kom og søvende fire sanger. I en AGK, tror jeg, hvor der står AGK-sanger bagpå, er med over alt, hvor vi på ture i flyet. Vi var overspillet i Kampo Ina, der sang en sanger på vej i flyet, selvfølgelig for alle sponsorer og så videre. Og det er det der med event-dagen, altså match-dagen, man skal bare sidde lige i skabet. Altså de, vores fans nu, de kender vores show. De sidder 25 minutter før, starter vi, og så skal vi have AGK-sanger. Så skal vi have præsenteret spillerne. Så skal vi have sunget af AGK-hymne. Så skal vi have båret bolden ind til en kendis. Så skal vi have præsenteret de der drenge, der vasker. Sangen er lavet til det hele selvfølgelig. Lys, bang, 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 kendt, jeg er offeret. 740.000 kroner i yderne. Jeg kan godt blive for, at man får ikke en minutter, når man er nødt til at sætte det i kontrakt. Bum, bum, bum. Jeg skal virkelig mærke. Og så har vi lagt sådan nogle små klappepapper, vejkoberne. Har vi lagt på alle sider. Og så sidder folk sådan, der sidder 7.500 kroner. De er overhovedet nogen forstand på mig. Det er også fuldstændig lige, at de betaler 160 kroner for at komme ind, så de er overhovedet. Og det er jo lige ligesom Cirkus, vi kalder det Cirkus AG, kommer til byen. Og der spiller vi i øjeblikket i Ballerup Superarena eller i Brøndbyhallen for udsolgt. Vi har siden, jeg spillede den 21. december, spillet vi hjemme mod FIF i topopgør. De har tre baner. Vi havde 36 eller noget andet. Vanvittigt. Spænding i kampen. Den var det svært at finde, men det var også vi valgte på 15 mål eller sådan noget. Der sad 7.500. Det er godt værd. Det er godt værd. AGK har ikke spillet en kamp siden, anden kamp, vi spillede rigtig mod. Vi blev vokt på en hylder på kvinden. 5.000 gange med at spille. Stor cirkus, der kommer til at blive til. Men det er jo alt sammen bare hype. Det er 6 drenge og en mål, at der løber rundt spiller og kaster lidt rundt i en bold. Det er jo alt sammen rent marketing, man laver. Og så leverer man varen i handen. Det tredje ben. Først, gå aldrig på kommunens forslag. To, have styr på din matchdag i ven. Vi vil se en kæmpe, kæmpe ændring i den danske sportsvalg nu, at alle vil gå ind i Københavns fødselsdag. Og bekymrer sig utrolig meget om ven. Jeg synes personligt, at det er en komplet fælde erklæring, at FCK og Brøndby ikke kan udsætte til den kamp. Undskyld. Man var bedre nemlig ved at vinde på dårligt. Altså selv, da jeg selv spiller dårlig fodbold, kan man sgu mest have pakket af dem ind. Jeg ved, at man nogensinde nogle gange har taget fodbold i Tyskland. Der kan man. Udsat alle gange, alle steder. Det er jo tid. Mit store forbillede som sportsmand, det er Bayern München. Jeg synes, de er ekstremt cool. De har åbnet stadion op med det her Allianz Arena. Med plads til 69.000 tilskuere. Det gjorde de i 2005. Og de har ikke haft en kamp endnu, der er gået udsolgt. Det er grand, som jeg siger. Det er ekstremt cool. De laver kasse. De tjener op til 300-400 millioner kroner om året på deres fodboldklub. På trods af, at de køber lige måske med en chak, der tjener noget af noget til det. De er bare knald dygtige for ham. VIP, jeg har selv sådan en lunch, det er nødt. Skal du ned på tirsdag, drenge? Det er nok blevet en tur. Pandora Skyboxen tirsdag aften 20.45. Var en München Inter Mailand. Ikke skidt, ja? Det er det der, når man tjener penge, så får man mange ord. Sådan kan jeg lige mere til det. Jeg mødte sådan en par og lege for mig. Og der blev nok, at jeg synes, det var mange af deres ord, der var kommet. Hvis man ikke rigtig meget ud til en her, så er det bare, at jeg brugte til at tænke en funktion. Det er det, vi kommer med for. Men de har 105 skybokse, der ligger rundt på stadion. Jeg giver 200.000 øje om året på min plads. Det er en lande, hvor hun siger, at jeg er en VIP. Det er sådan rimelig peber. Det sjove er, at på 5 års ventetid på Rosenberg, så har man altså et upgrade, kan man sige. Også det på. Hatten af for Bayern München, det kigger på. Og det kan tyskerne, de kan altså lave et show på deres dag. Det er helt sindssygt. Altså, Hamburg er nok det bedste i øjeblikket.
kæmpe, kæmpe sjov med ham over. Altså, hvis I får chancen for at komme med til at se det. Altså, jeg tager på og kigger alle steder, og jeg betragter det lidt som en... det er også det, der er vigtigt, når man tager på. Man skal altså kunne se og lære, hvad alt vi gør. Fordi alt, hvad der foregår i A.P. København, fra A til Z, det er noget, jeg har bestemt. Det er uoplyst i det. Hvem der spiller på banen, spiller de bestemmer. Hvad for musik, der bliver spillet, bestemmer jeg. Hvilke spiller de forskellige spiller har, og de spiller, bestemmer jeg. Uoplyst i det. Så længe der ikke er nogen, der har udfordret mig på, at de er bedre til at bestemme, så bestemmer jeg, siger jeg så. Jeg vil godt komme med input, men jeg hører gerne på jer, men sidste ende, så bliver jeg nødt til at bestemme. Og det er meget vigtigt som entreprenør, at man er klar til at skabe, det vil sige, indtil videre, indtil vi kommer videre, indtil vi er klar til at give noget ansvar fra os, så kører jeg deres show ind til nu. Og vi har faktisk siddet lige i øjnene, helt vildt. Vi kan godt kunne bruge med noget, det er 110% hele vejen. Den sidste ting, man skal have styr på, det er det, man skal tage for givet. Det er sponsorer. De er ret vigtige. Fordi alt det her, det duer jo ikke, hvis ikke man kan have nogen, der betaler for det, så kan man ikke færdiggøre sin far. Og kan man finde sponsorer i Danmark i dag? Ikke hvis man hedder A.P. København. A.P. København. De behøver at spørge sådan en kasse. Alle steder. Det er sponsors for. Det er ret cool. Og så det synes jeg var ret fedt, det her mand at sige. Så jeg kan måske tid siden, så vi har ikke plads til at tage flere sponsorer i år. Vi har fået 250 sponsorer, siden vi startede med. Indtægt på 27 millioner kroner. Og vi har simpelthen ikke plads til at facilitere, at vi har dem til at have flere spisende gæster. Vi har til der A.P. København hjemmekamp cirka 1.000 spisende gæster, 984 spisende gæster. Så vi gennemsnit betaler 25.000 kroner per billet for at komme ud og se, at vi kan spise noget mad. Det er ret klemmer, som man kan sige. Men hvorfor vil de gerne være med til det? Fordi de gerne vil være med til succes. Succes tiltrækker folk alle steder fra. Det har vi lært. Bare kigge på bare med. Det ligger godt, at det er dårligt, og det er lige meget skrive i sygehus, vi har lært i sommer, så det er bare en meget fint spørgsmål. Det er lidt selvforståelse af, at vi er i fællesskab. Og det er simpelthen ikke kommet til, at vi arbejder med sponsorer, og det tager vi ekstremt seriøst. Det er simpelthen passet op. De bliver fulde meget tit med os. Jeg havde sådan et, at jeg spillede kun de 5-6 kampe, så sagde jeg, jeg synes, at sponsorer ikke kunne nok, men det går til det. Så lavede vi noget, der hedder post-game event. Efter kampen event. Hvor så efter at kampen var slut, så mødtes vi alle sammen med den største sponsor launch. Og så gav AG København små bord. og vi gav lige så mange flasker, som AG København havde vundet. Og det gav jo sådan en, nu skal vi vinde. Og så vandt den første kamp, vi gjorde, der vandt den 18 mål. og så betød det, at så kom vi ned, så var der en 18 flasker små bord op. Og de skulle, så det var det gik jo ikke galt, så om mandag, der begyndte min sælger og jagte Vestaxa, fordi vi skulle have en aftale med Vestaxa, det skulle være nu. Og de skulle holde mig ude foran, efter AG København havde spillet. Fordi vores sponsorer, de var simpelthen plakat Vestaxa. Og jeg har en sjov dag. Hvad gør folk, når de er et sted, hvor de synes, de har til det? Det ser det interne om. Vi skal kraftigt komme helt ud. Og da vi jo kom et godt stykke ind i sæsonen, og vi kunne se, at det her virkede, så samlede vi alle vores sponsorer, vi havde været til 100, og så sagde vi til dem, at de var glade for at være der, at det er vigtigt, at vi bliver nogle flere. Også i Genet, der er med hinanden, og forretning, som jeg tænker til. Så sagde vi til dem, I siger det. Og hver sponsor, der får I følge med mig. I får lov til at følge med mig ned til Mallorca, hvor jeg bor. Og en fest i en dag, hvor I er sammen med mig. I får lov til at låne min bog. Jeg har sådan en ski, hvor jeg kan sætte sådan 45 mand på. Man kan jo godt se, at det er meget sjovt. Det er ikke fejl, det er altså det, vi har med. Skibe. Store bilder. Skibe, det virker. Privatjet, der er vi det rigtige sted. Det virker, vi tager hjem. Vi er med på stor bil. Ha' sit eget forhold.